Årets mest spændende teknobegivenhed, nemlig Techno Club Danmarks 92 turné er netop kommet til ungdomshuset her på Jagtvej. Vi går over og kigger på sagen. Du filmer bare, mens du går over. Jeg skal lige zoome ind her. Okay, det filmer her. Ja, vi kommer over. Ikke sådan? For at bringe de sidste tekno-nyheder. Og ungdomshuset der. Ja. Pas på cyklen! Hvor går du hen? Det går der ind i det skubløb liggende. Ja, vi filmer. Hey, Techno Clubs medarbejdere har altid masser at lave. Vi ser til det hele. Ja. Okay, og vi fortsætter op ad trappen. Vi fortsætter op ad trappen. Mærke til de skumle lokaler. Techno Club Danmark har gjort det igen, og vi kigger her. Hvad har vi her? Forbryderkartoteket. Man skal være kriminel for at komme ind. Så kan du tage ned fra. Sikker på. Og vi fortsætter. Vi fortsætter ind. Det er i disse lokaler, det sker. Her har vi den. Selvfølgelig fyldt ud som altid. Selvfølgelig er der fyldt hus. Skal I dernede?